Okay, det her er starten på sommerferievloggen. Vi skal til at køre til Prag. Vi skal være der i 2 overnatninger, og så kan vi... Jeg ved ikke, hvor vi skal... Bro, det der sprøjtede i mit øje. Vi skal til at køre... Hvor langt er der over? 10 timer? 12 timer? 13. 13? Men det ses derovre. Bro, what is the fuck? Okay, vi kører i bilen. Der er 9 timer til køretur tilbage. Og så er vi i Prag, hvor vi skal overnatte en gang, tror jeg. På husbåd, ja. Lige stoppet og fået en is. 10 kroner tilbud. Okay, vloggen, vi er lige ankommet til Prag. Ja, nu er vi inde i et stort shoppingcenter. Vi er et kæmpe shoppingcenter. Det fortsætter hele vejen dernede, og der er etager op og ned. Så vi kommer bare til at shoppe her lidt. Hvad er klokken? Klokken er 9. Klokken er 9. Vi er lige vågnet. Agtigt. Du kan godt lide en tjekkisk mand. Wow. Lige nu leder vi efter noget mad. Morgenmad. Vodka. Det var for vores morgenmad. Mig har vi fået skinke og ost. Jeg har fået pickles og kaffe. Jeg bare haft sådan en stemme der. Hvad er det her for? Det er æg og bacon. Og Paul. Hvad så meget mad, Paul? En hvad? Wow. Mormors pizza. Kan den? What the fuck? Den har lang numsehår, mand. Det er helt vildt, jo. Du kan holde, hvad du købt. Coca-Cola og en vandmelon til 3 kroner. Og den er lige så stor som en blommer. Oh my. Ej, sorry. Men der er ingen snak dansk, altså ligegyldigt. Christian Louboutin. Okay, chat. Vi kommer her hjem til huset, og så var det, vi alle sammen faldt i søvn. Men nu skal vi til at tage en båd. Eller vi har en husbåd i for havstur senere. Og så tager vi den her båd og kører ind og finder en restaurant og noget. Eller jeg kan lige se, om jeg kan give dig en lille havstur nu. Herinde tror jeg skal sove. Her har vi far. Så har vi et lille køkken her. Er mor derinde? Her har vi mor. Så har vi, jeg tror Hugo og Otto skal sove her. Der er bare en lille seng og skabsplads og noget deroppe. Og så har vi en mere soveværelse herinde, hvor mor og far skal sove. Med også skabsplads og en mere skab. Så har vi sko der. Og toilet, kæmpe badeværelse, toilet, bad og håndvask. Så det er så fint. Dem er de klar til at køre. Vi er lige ved at sejle. Nu skal jeg se, om jeg kan få den her båd fortøjet igen. Det er noget med den her wire. Den skal rundt og alt muligt. Og så skal vi jo, nu skal vi vist. Og så vi har lige sejlet rundt her og set hele floden ind igennem Prag. Nu skal vi ind i byen og finde noget aftensmad. Yep. På en lorterestaurant. Det kan være billig. McDonald's. Nej, det er ikke McDonald's. Okay, nu laver vi en Coca-Cola. Det var den her.
Coca-Cola. Taste test. Jeg har aldrig smagt det. Den er ikke så kold, men... Man kan ikke på en ny læskedrik, hvis den ikke er kold. er- Smager det jo ikke optimalt. Nogenlunde kold. Vil du smage først? Ja. Bro, what the fuck? Det smager af sådan en rodefrugt eller sådan noget. What the fuck? Men man skulle tro, det smagte what the cola. fuck? Prøv lige at se, hvad der er i. Ja, jeg tror, jeg kan læse det her. På Afsjø, op og der. foran med What is det this? smager vildt underligt. Mm. Det er sådan en cola uden smag blandet med rodefrugt. Ja, rødfrugt. Hvorfor smager der rødfrugt? Men det smager bare sådan lidt... det er som om, der mangler et eller andet, you know? Men det er ikke engang så dårligt. Det er sikkert sundere. Det kan du virkelig. Er det dårligt. Prøv at smage der Coca-Cola. Ja. Godt. Prøv at smage det. Hvor er det fint. Jeg filmer. Er det koldt? Det er lunken. Ja, det der, det skal være meget koldt. Ja, det kan noget. Er det nu også? Nej, det kan bare lugten af det. Overskægget, det er fandme frækt. Jeg får det snart. Vi sidder her lige nu. This is the infamous Coca-Cola. Ikke køb den. Oh my god. Jeg er så meget lyst til at hoppe ud på det her stykke. Men Og så tror jeg, at jeg sådan bliver endnu mere våd, end jeg allerede er. der lige. Stay freaky. Hvad? Er du våd på ryggen? Ja, Wow. jeg var lige ved at falde i vandet, fordi der fucking kørte over en stor bølge. Så fik jeg en bølge helt op på ryggen, og så var jeg Men det var havet, der gav dig backshots. Ja, og en gang jeg blev helt våd af det. En video. Er det lækkert, synes du? Og så hold det der. Film mig. Ja, det er faktisk en god idé. Er jeg med den? Ja. Ja. Hvorfor filmer du mig? Hvorfor filmer du mig? Prøv alle sammen, den her mand filmer mig. Han filmer mig. Stop. Han står og filmer sig selv. Hvorfor? I er for langsom. Vi står og ventede på. Vil I sige, hvad vi har lavet? Ja, vi sidder sommerhusvigi. Vi har gået i 4-5 timer på at finde noget at spise, så vi er alle sammen rimelig trætte. Og så nu har vi fundet et eller andet sted, og vi håber det godt. Der er ikke så meget der. Det hedder, hvad er det? Det er en eller anden, der specialiserer. Ja, det er noget tjekkisk, så det hedder sådan noget shekšnøkner. Er det specialiserer i and, hvis så... Ja. Jeg skal have en anden steak, og du skal have en anden... Jeg skal have en anden burger. Pulled dog. Og du skal have nachos. Forretten eller hovedretten i dag, så... Okay, det har været jeg fået. Burger med and, pomfritter, ved ikke hvad det er. Steak. Med et eller andet sovs, så smager man boldgodt lige nu. Og så har fået nachos. Det er til mig, den her. Mor, hvad har du fået? Grillet goat cheese. Og hvad har du fået for? Jeg har fået en julemenu And og rødkål. og noget rimelig beskidt bestik. Okay, vloggen, nu har vi været... Vi er lige blevet færdige med at spise, og vi er rigtig mætte. Hvad er det? Men er hun nede med det?
hvorfor de er... Hvor kan man det er fordi, at jeg kunne ikke betale med kontanter. Du ved, alle mine sorte Hugus penge. facecard declined, så... Nej, det er jo mine sorte kontanter. Så nu er forældrene lige nødt til at betale for det hele. Nu skal vi hen og have en is, tror jeg. Måske. What the fuck? Det var god. Hvor blev han af? Nu har vi fået is. Det er en pistache, og det er en Oreo. Det er egentlig faste, der er med. Lige betalt. Nu har mor betalt. Nej, jeg skal lige se. Okay, Hugo. Ja. Nu er vi kommet i Hvad hedder det? Den der Vildbro Karlsbroen. Karlsbroen. Med K. Carlsbergbroen. Det er mor også, der går derovre. Ja, der er en lille kongestatuer og fucking... Wow, hvad er det for noget musik? Hvad sker der? Og episk musik. Wow. Det er nogen, der spiller. Jeg kan ikke se dem. Ja. Er det rigtige Eiffeltårn, man kan se ud? Nej, det er ej. Jeg troede lige, du ved. Det er totalt ikke ægte. Lad mig lige tage et billede. Damn, Vil du se majestic ud? Okay, og så har vi en masse statuer. Wow, du kan få tegnet et billede af dig, Tugo. Der er også en 28 statuer. Tegnede billede. Jeg ser der. Wow. Hugo, han troede, det der var det rigtige Eiffeltårn. Vi sad og snakkede om, det er Eiffeltårn, så sådan, hvad ved anyway. Er det rigtige Eiffeltårn, man kan se ud? Så... Nej, det er sgu da ikke det ægte. Nej, det ved jeg så nu ikke. Hugo, han prøver lidt den der, er Frankrig her tæt på her? What the really? Det er det. Det er det. Okay, nu er vi gået over den her bro. Hvad var den hed? Karlsbroen. Jeps. Og nu er vi på vej hjem. Vi er i gang med den her taxi, men vi ved ikke, om vi kan. Vi spørger, om vi kan være der, og hvor meget det koster. Ja. Men vi er i hvert fald på vej hjem nu. Jo flere penge vi sparer, jo flere penge kan vi bruge. På mad. Okay, vi tog den der taxi hjem, og det gik simpelthen så fint. Men nu tror jeg, klokken er 10:30. 5 hver band. Ej, vi skal til at sove. Ja, jeg tror, vi alle sammen ligger til at sove nu. Og hvis der sker noget spændende, så skal jeg nok opdatere, men det tror jeg ikke. Vi går bare lige så stille i seng. Okay, vloggen. Okay, nu har vi stået op. Det er dag 2 nu. Vi er stået op, spist morgenmad, så vi gjort klar klokken 12 nu. Kvart over 12, så vi er kommet lidt sent ude, men ja. Jeg kommer altid til vloggen. Ja. Og så nu skal vi egentlig være dag 2, vi er på vej i en eller anden vi skal op til en eller anden metro, og så skal vi... Vi tager bussen op til en metro, og så skal vi hen til en kirke, som er sådan meget stor og populær, så vi skal se en eller anden very flot kirke. Så når vi finder med det noget at æde, så finder vi på noget sidste at se. Måske, ja, I don't know. Museum of eller andet. Ja, nede på Mærkesborg. Det skal nok blive godt. Vi er altid til. Vi skal på museum. Peace. Den blev væk. Jeg tænkte til vandet, det var sådan her henne i husgården. Radek voda. Eller Pramenita voda. Radek Pramenita voda. Faren har taget os på en dødsrejse. Vi skulle gå hele vejen op ad bjerget til den der bog. Så det er det, vi er i gang med.
Nu skal vi gå hele vejen op ad den her trappe. Den fortsætter for evigt. Det er varmt. Hvor Det er dejligt. Så får vi sådan nogle i her. Nej. Hvor var det slæbt os hele vejen op ad den trappe. Vi vil jo ikke tage toget. Sådan. Nu må vi jo. Far, vi alle sammen har lyst til at tage toget. Hvad siger du? Altså, hvad siger du? Vi er her nu. Far, han er på toilettet. Så det er jo meget spændende. Nu er vi herinde. Ja, her er dejligt koldt inde. Hvad hedder det? Kan det fedt ud? Hvad hedder den her kirke for? Eller hvad, hvor er vi det er inde? Vitus-katedralen oppe i Hradča-borgen, som er Prags borg. Og der ligger en katedral inde i borgen. Og det er den her. Og den er hvid. Ja. Vitus-katedralen. Man kan blive kildet. Ej. Hvad far, tror du, det betyder? Ja, den røde og lysrøde der. Hvad betyder det? En kæmpe søde Ski. Tænk på det her. Ja, det er crazy. Alder. Det er altså kirken udefra. Jeg tror, det var den, vi var inde i. Hej far. Det var fedt at gå herop. Og det dernede der er Karlsbroen, som vi gik på i går. Hvilken en af dem er Karlsbroen? Den der er herovre. Den derovre. Med alle menneskerne. Og lige dernede, der sidder mor og Otto. Ja. Hugo. Hvad så? Hvordan var det at gå herop? Fedt. Du sveder lidt. Er du rød her? Jeg har både tasken hele dagen, fordi det var svært for doven. Det ser sådan her ud. Nu er du for en af dem er grønne, og en af dem er sort. Nej, der er en mere sort derovre. Der er på en telefon. Og hvis jeg slår den nu, så falder den. Undskyld mig. Okay. Hvad har vi lavet? Vi er først inde i den der kirke. Jeg kan ikke huske. Sidst jeg har filmet, det var den der fabelagtige timelapse. Og efter det, så var vi, når vi bare gået rundt sådan lidt og lavet alt muligt fis og ballade. Fis og ballade. Jeg har fået en boba tea. Og så har han fået en boba tea. Jeg har fået iskaffe. Og hvad skal vi nu? Nu kan han lige ind og bombardere toilettet. Finde noget at spise? Ja, vi skal finde noget at spise, som kommer til at tage 4 timer. Ej, det håber vi. Nej, men det håber vi heller ikke sidste gang. Skal vi hjem forbi først? Nej. Det trænger jeg ikke, nej. Okay, så tager vi i byen, og så finder vi noget at spise. Og det er planen. Og så pas lige på, Ja, den var lidt bedre. pas lige på, at du ikke... Og Ja. Ja. Kig på mig også. Kan du lide udsigten? Nej. Vi er på vej ind. Nu er vi på vej til at tage metroen. Ja, vi skal vist have noget at spise. Kigge ind i byen. Shop. Whatever. Ja, vi skal finde en restaurant. Ja, folk er trætte med. Forhåbentlig hurtigt
hurtigere, end vi gjorde i går. Der tog det lang tid. Smager den godt, Hugo? Det er nok en af de bedste is, jeg nogensinde har været. Ja, jeg vil smage. Det må du ikke. Film mig, mens jeg tager den ned. Jeg vil smage. Det er min is. Jeg tager lige chokolade. Nej! Jeg tager den. Ej, Hugo. Nu, hvor hurtigt var den is væk? Æblokke. Det var bro. Jeg tror ikke engang, det gik 30 sekunder, når det var. Ja, Hugo han fucking... Og så var den væk. Hvad er det, vi skal nu? Jeg tror faktisk, vi prøver at finde noget at spise. Skal vi på museum af illusioner? Og art. Museum of Art hedder den ikke, eller? Nu ligner det egentlig, at Vigga, hun er sådan mindre end mig. Men hun er egentlig meget mere hæftig. Vigga, hun vejer faktisk 150 kilo. Og jeg vejer kun omkring halvdelen. Den her bulk har ikke virket for dig så? Nej, jeg er ikke så god til at bulke. Men det skal jeg virkelig. Måske hvis jeg spiser en masse chokolade i, så går det. Ja. Men vi finder noget at spise nu. Vi opdaterer jer, når vi kommer dertil. Det er lige bestilt øl. Jeg har bestilt en cola. Jeg går ikke ind for alkohol. Du er over 16 nu. Du er endda 17. Det eneste, du kan lide vodka, det respekterer jeg faktisk. Der er ikke så meget der. Der er ikke så meget der. Så vi lægger lige en gameplan. Hvad var det, han sagde? Hvad var det, for at kalde det? Jeg ved det fandme ikke. Hvad kaldte for det? En gameplan, så ved jeg ikke. Hvad sagde du, Brand? Vi skulle lægge en slagplan. Slagplan. Og så få noget mad eller noget. Hvad vi skal. Og når vi har gjort det, så finder vi ud af, hvad vi skal. Ej, det vil jeg også have. Nej, sæt dig, så tager jeg billeder af dig. Nej, Hugo. Wow. Han kan skille sig, Hugo kan ikke. Thank you. Det er svært. Hvad har du at sige til den oplevelse? Hvad, du filmer ikke det hele? Ja, vi har filmet det hele. Bro, ham der, han var så goofy. Han stod og sagde, halakadaka, og så sådan, what? Og så engelsk, bro. Så han sådan, hotdoko. Hvad er det, vi gør? Er det bloggen igen? Ja. Er det pizzaerne her? Babuns. Straight ass. Så er jeg nødt til at bestille noget, jeg ikke vidste, hvad det betød. Eller jeg aldrig ved ikke, hvad fuck det er. Så jeg bliver overrasket. Du kan lige sige, hvad det er, vi laver først. Ja, og så vi sidder på en eller anden random ass restaurante pizzeria. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. La Scala. Pizzeria La Scala. La Scala.
Men så var den her... Og nu er hele familien kaldt mig The Black Sheep. Det er i hvert fald det, mine forældre i hvert fald selv har sagt. Så jeg ved ikke, jeg føler mig helt udstødt og sådan. De siger, at jeg skal begynde at betale for min egen mad, fordi jeg begynder at tjene penge. Og jeg har bestilt en pesto pasta og pomfritter. Jeg ingen giver en. Okay. Jeg spiser pesto pasta, far. Du sulter. Jeg sulter, jeg får ikke noget. Hvad spiser du, mor? Det er nok en med tomat og ost. Hvad spiser du, Otto? Pizza. Okay. Og du spiser faktisk meget. Hvad spiser du, Hugo? Gnocchi med kylling. Nå, jeg hedder gnocchi. Jeg tror, det hedder gnocchi. Gnocchi med kylling. Thank you. And French fries. Yeah. Somewhere Do here. you have mayonnaise for this? You can order. You want to? You want Yeah. mayonnaise? Yeah. Sure. Salat med farvet høg på. Hvorfor er det så 3 pomfritter? Hvad sker der? Jo, der er spraymalet høg på salaten. Jeg tager den her. Må jeg lige prøve min telefon nu? Nej. Jeg skal lige tage et billede af os. Den godt må smage godt. Hold, hold. Nu smager vi Hugos. Der smager Ja, godt. det var godt. Holy. Hvad smager din mor? Jeg elsker at prøve nye ting. I siger bøssen. Det er mors. Hvad smager mit mor? Ja, tak. Hvad er det for noget? Nå, det er tomatsauce med det der. Det er godt. Tagliatella, bacon americana, paprika, fantastico, molto bene. Er det godt? 1-10. 6,5. 7 så. Mit det er fandme... Det er godt. Otto, vi er på vej hjem, ikke? Nej. Var din mad på restauranten god? Nej. Ja. Ja. Er vi på vej hjem? Ja. Hvad så der? Vi skal til at hjem med metroen i Tjekkiet. Under jorden. Tjekkiet. Der skal sættes. Vi er i Prag. Ja, vi er. Ja, Prag er det ikke hovedstaden til Tjekkiet. Nej, det er ikke hovedstaden. Er du sikker? Ja. Det vil jeg gætte på. Lad mig lige finde hovedstaden. Okay. Kom med det også. Kom med det. Kom med det så. Lad os se, om du har ret. Så hovedstaden er Tjekkiet. Hovedstaden. Speed up. Hvad er det, du siger? Det var Prag, ikke også? Okay. Hvad? Så Prag er hovedstaden af Tjekkiet. Ja. Okay. Og det er det, du sagde hele tiden. Hvad du præcis? Nej, hvad du præcis? Hvad du sagde lige før omkring hovedstaden af Tjekkiet. Men man skal huske det. Play the clip. Ja, Prag er det ikke hovedstaden af Tjekkiet. Nej, det er ikke hovedstaden. Nu er vi i en bus. Hvem filmer du? Dig eller mig? Dig. Nu er vi kommet hjem. Og jeg tror ikke, der sker noget mere spændende i aften, så vi er tilbage i det her. Hvis vi laver noget i morgen, så filmer jeg det. Hvis ikke, jeg lige laver noget i morgen. Kan du snakke med lidt mindre irriterende stemme? Hvis ikke vi laver noget. Hvis ikke vi laver noget i morgen, så stopper vloggen her. Altså, vi har jo en hel ferie mere, men ja. Ja, men jeg laver En hel ferie mere. Ferien ikke. What? Jeg opdaterer fra hver. Jeg laver en vlog fra hver sted. Vi kommer til sådan ikke sådan 3 timer lang. Okay.